Jeg har fået en ny roommate. Jeg har nemlig flyttet for mig selv. Hele den næste uge, der skal vi teste den. Han kommer nu. Alexander! Ny roommate er hjemme med Cola. Cola, hvor er det sindssygt profil, mand. Jeg er bare lige den fedeste roommate her. Du er den fedeste roommate. Kan du se det? Det er meget, mand. Jeg sidder lige og forklarer min serie noget. Vi er nemlig flyttet sammen. Og vi kender overhovedet ikke hinanden. Nej, så for at teste hinandens grænser, hvad gør vi så? Så kører vi selvfølgelig pranks på hinanden. Selvfølgelig, mand. Det er den eneste rigtige måde at lade hinanden ordentligt at kende på. Præcis, mand. Så hele den kommende uge tester vi hinandens grænser igennem. Ja, helt en sikkert. Prank war. Jeg glæder mig sgu til at lære dig bedre at kende, ikke? Sådan. Jeg har kun prøvet på sammen med min mor, så jeg går ud fra, det bliver det samme. Ja. Okay, vi skal til at lave første prank. Nika ligger og sover, og jeg har skaffet noget barberskub. Han stalker. Jeg hader folk, der stalker. Jeg hader det. Det er den første prank, bro! Det er en prank! Det er en prank! Det var fedt. Ja, det er ikke fedt. Du får så meget igen for det der. Nej, det gør jeg sgu ikke. Alexander fik pranket mig for vildt tidligt. Guys! Jeg fik barberskum i hele ansigtet, det var rimelig klamt. Så nu skal han så meget have igen. Han sidder og spiller. Payback time, Alexander. Come on, guys! Tak for sidst! Pisse ondt, jo! Det var bare en prank. Nå, det hører til, det skal også sjovt nok. Det kan godt være, du skulle have en ny skærm. Ej, for helvede, jeg vil jo vinde, Mikkel! Ej! Så var det dig, der begyndte. Nå, men det var de første pranks. Jeg ved ikke med dig, Alexander, men jeg synes, vi holdt meget det samme niveau, faktisk. Det samme niveau. Men jeg så brækket 3 steder, jeg får den aldrig normalt tilbage, jo. Jamen, jeg fik barberskum ud over det hele på min trøje, altså. Du smadrede min computerskærm. Synes du, det er fair? Men altså, det er jeg ked af. Altså, jeg vidste ikke, du var så følsom. Altså, så skruer vi ned for niveauet for nu af, ikke? Jeg vil ikke sige, at jeg er følsom, men lad os skrue ned for niveauet. Lad os gøre det. Det er nu dag 2 på mig og Alexanders prank war. Og jeg fandt på en prank i går, som jeg virkelig tror, han vil synes er sjovt. Så jeg holder lige her i min bil og venter på, at han får fri fra arbejde. Han burde komme om ikke så længe. Yes, der er han. Der står min roommate og venter på bussen. Det er så fedt, det her. Prank! Okay, hvor så det fedt ud? Tak. Tusind tak. Ses derhjemme. Så spørger jeg kørt over igen. Nikan fik godt nok lige pranket mig der. Jeg endte sgu i gips. Super sjovt, Nicky. Super sjov prank. Han ligger og sover. Igen ligger han bare og sover. Men jeg har fundet på den mest grinerende prank. Prøv at se, hvor sød han er, når han sover. Nu har vi en snor herfra, og hele vejen over til Nicky. Jeg skal på sted, mand. Godmorgen, Nicky! Alexander! Stop for helvede! Hold kæft! Han piver! Hold nu kæft, Nicky! Stop! Stop, Alexander! Nicky! Ja! Det er bare en prank! Prank, bro! Okay, det var virkelig fedt den sidste der. Tusind tak, men jeg tænkte lige, at jeg skulle op gamet, fordi de var også ikke, vilde. hvor du får dine idéer fra, mand. Altså, Nej, altså ja, du kunne ligesom se mig komme, men jeg blev bare trukket ud af min søvn, ikke? Ja, præcis. Men også, jeg kunne nå at frygte dig. Jeg nåede at frygte dig. Du nåede ikke at frygte mig. Jeg skulle ikke lige regne med, at du trak med 30 km. Jeg skulle pisse halvvejs, så... Nå, det er der lugter. Ja, det er det. Det er ret klamt, kan du ikke lige... Jo, jeg smutter lige i bad, og så går jeg i seng nu. Så... Vi er kommet til sidst på ugen nu. Jeg skal lige lave den sidste prank for lige virkelig at se, om han er den perfekte roomie for mig. Lige nu, der ligger han og sover. Han er gået tidligt i seng. Vi har virkelig kørt hinanden ned den her uge. Og han ligger og sover sammen med sin bams Britney. Han kalder den Britney. Jeg har fundet det mest geniale. Lad os gøre det. Nu skal I se, hvad jeg har skaffet. En granat. Jeg har mega nøje på nu. Ja.
Jeg synes, de her pranks, de var sindssygt sjove. Vi har virkelig oppet gamet, det synes jeg. Godt nok lå du på hospital hele natten for at få lavet dine trommehænder. Men jeg kan høre igen nu. Du kan høre igen, og det er nice. Altså min arm begynder sådan at... Vi er okay igen. Jeg synes bare, til gengæld ikke rigtigt, du prankede mig, Nicky. Og det forstår jeg ikke. Har jeg ikke pranket dig? Har du? Okay. Har du pranket? Hvad er det? Det er din lever, jeg tog i nat. Det forklarer sgu da ejet. Det gør sygt ondt, da jeg vågnede jo. Kan man godt leve uden lever? Nej, det kan du nok ikke. Ej, var det nu lækkert. Ja, vi må nok hellere lige få sat den i igen, den er begyndt at se lidt blæsende ud. Kom. Ja, helt sikkert i. Det var simpelthen første afsnit af min nye Roommates Prank War. Jeg håber, at I kunne lide den. Hvis I synes, den er en stemme værd til Guldtuben, bare til årets collab med Nicky Topgaard, eller at den er en stemme værd på årets serie, for der kommer en afsnit mere næste uge, så håber jeg, at min stemme værd. Jeg håber virkelig, I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så må I meget gerne like den. Husk at subscribe og tryk på klokken, og så popper din kommentar op. Og så skal I huske at gå ind og tjekke Nickys kanal. Han laver... Ved du hvad, Nicky? Det synes jeg, du skal forklare. Hvis jeg kunne høre noget. Ja. Jeg har en filmkanal, hvor jeg laver videoer om min passion for spillefilm. Jeg har særligt en serie, hvor jeg rejser verden rundt for at finde de steder, hvor de store Hollywood-film er blevet optaget. Og dem har jeg set nogle af jer, de er virkelig vilde, så jeg synes, I skal komme ind og tjekke dem ud. Og specielt hvis I har set sådan nogle af de helt store film. Sådan noget som Harry Potter for eksempel. Kom ind og se det. Du har en masse forskellige lækkert. Du har lækker content, kval-content, og det er gennemtænkt content. I hvert fald, det er også Nicky, som redigerer de her videoer, så det er props til ham. Husk at gå ind og subscribe ham, bare lige for god makkers skyld. Tusind tak fordi I så med. Vi ses næste uge. Hej. Pigs.